Jeg skal lave en Minecraft server over Bucklecraft, men vi begynder bare. Jeg skal lige åbne et på mikrofonen. Kom nu. Men det er i hvert fald, vi ser, hvad vi har. Men jeg har downloadet 1.2 som beta-udgaven. Det er hvad jeg gerne vil have. Så downloader I den, og så bliver det, fordi jeg kan med Google Chrome, så beholder I den ude på skrivebord. Så laver vi en ny mappe. Det hedder Bucket Server. Så åbner vi den. Så er den her Craft Bucket fil herinde i. Og nu skal vi have den for serveren til at starte. Nu har jeg bare lige gjort sådan, jeg skal bare lige starte som det første. Det var jeg selv bestemmer. Men det er, hvor jeg gør det så. Og så skal jeg have denne her. Den, det gør sådan, at vi kan få serveren til at starte inde i det der dokument, tekstdokumentet. Men ja, nu skal vi lige vente lidt igen. Så er der den her. Det skal vi bruge til at få serveren op at starte med. Det skal vi købe Windows. Og så er det alle, det var virkelig mærke, du kører. Men jeg køber Windows. Så var det. Så gemmer vi den som. Så skriver, det er vigtigt, at vi skriver start, punktum. Bat, det er vigtigt, at vi skriver det. Det er det, der får den til at lave en CMD-fil, der får den til at starte. Nu lige bare den start. Så nu egentlig bare lavet serveren. I skal jo kun have serveren. Så vi lægger også lidt plugins ind. Det skal vi selvfølgelig også lige have. Det er vigtigt med plugins. Det synes jeg selv. Så vi henter. Se. Jeg kan ikke huske, hvad den første hedder. Men det er i hvert fald, der skal være World Edit. Så det starter vi med. Og det er det 1.7.2, alle de her ting, jeg downloader på. Det er 1.7.2. Sådan der. Download. Åbner jeres fil, nu selvfølgelig fordi jeg har det her. Så åbner jeg den. Skal vi sende det no. Se her, så tager man denne her fil. Kigger lige, om den er åbnet. Craft Bucket. Og jeg plugins. Så kigger lige, om den er kommet. Se her. Så er den gjort. Så har vi den første plugin. Skal vi have det her? Og nu skal vi have det program, der gør så, at vi kan se spawn og ja, forskellige andre ting. Ja, og det downloader vi også bare. Fordi nu har jeg downloadet det en gang. Så tager vi de her, alle filerne her. Så finder vi plugins-mappen igen. Og nu får vi jo lige reloadet den, så den ikke skal reloade sig helt på en gang. Ja, så vi ser, om du har fået dem. Hvis de ikke virker nu, så kan du bare skrive plugins, og så se om du har fået dem. PL står for plugins. Så nu skal vi også have World Edit, men Groove Manager. Det er vigtigt. Ja, det er vigtigt. Sådan du også kan blive owner på din egen server. Så er det 1000% sikker. 1000%. Så kunne vigtigt klikke på denne her. Så er denne her. Vi lader det ved serveren. Så skriver vi PL. Så er der kommet plugin med på. Men vi skal lige se, hvad ellers vi lige kan gøre på den. Nu skal jeg lige prøve at se, om den virker. Nu har mit Minecraft her jo. Nu fordi, når jeg åbner den, ikke gør, så er det vigtigt, at I skriver lokalhost eller 2565. Fordi det er jeres port, den her. Når det gør det her, det dur så ikke, fordi det glemmer hvorfor.
Men bare skriv LOCALHOST, localhost. Det betyder, at den kører over dit net. Så er det kun det på dit net, hun kan spille på den. Så den bliver lige hurtigt. Så ja, så skriver jeg lige, men nu er det fredet. Og nå. Så nu er jeg med i gruppen owner. OP fredet 1. Se der. Og nu er der også, jeg skal ikke glemme det der kit, de er på serveren. Ellers se, fordi nu er jeg OP. Ellers er der kun kit tools. Så skal jeg også strikke game 1. Og så kan jeg gå herind i og sige. Fordi nu er jo world edit, så skal jeg starte på world edit. Så først så klikker du med din højre klik, den du slår med. Og så går du se den du slår, den du klikker med. Den du sætter blokke med. Så skal sæt. Så siger vi 0, så fjerner du ting. Så skal vi lige finde noget, jeg ved ikke hvad det der. Det er så sten. Så skal vi finde noget 3, det er 6. Det er jo det der. Det er 5. Det er 3. Så I sætter forskelligt. Hvis vi gerne vil have en kant rundt om, så skriver I walls. Og så det ved ikke hvorfor. Det er fordi jeg sætter den der igen. Ja. Fordi nu er den ikke større end det. Så får vi sådan en rigtig stor flot cirkel. Der. Walls 5. Så kommer der en rund cirkel. Så den er meget hurtig at bygge.